Det, der har været omkring dig med det er jo også, at du i dit liv egentlig ikke rigtig har haft lov til at føle ret meget. Du har ikke haft lov at være ked af det. Du vidste ikke, hvordan du var ret? Nej. Og lige så snart der dukkede tårer frem i øjnene på mig, så var det med at komme af med dem igen, for sådan kan jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan man føler det. Hvordan føler man det? Jeg vidste ikke. Og det var det medicin, det beroligende medicin, de hjalp med til at gøre. Men det er jo ikke godt på længere sigt. Fordi jeg skal jo lære, hvis jeg skal blive bedre, og skal jeg jo lære at føle, jeg skal jo lære, hvordan man græder, jeg skal jo lære at være vred. Og være vred også, ja. Og, der er jeg så åbenbart lige født. Da hun skrev min mor. Så der er ingen tvivl om, at jeg var et rigtig ønsket barn. Og det er sådan, der blev ved med at sætte billeder ind, men efterhånden så står der sådan mindre og mindre. Til sidst så står der slet ingenting. Hvis man bladrer i Mettes fotoalbum, ser det ud til, at Mette kommer af en helt almindelig familie. Man kan se, at Mettes forældre er glade for hinanden. Og man kan se, at de har mange kæledyr. Og at Mette er glad for sine kæledyr. Mette har en psykiatrisk diagnose. Hvad siger du til at filme derinde? Hun bor på et psykiatrisk bosted i Brande, Midtjylland. Ikke vil filme, så siger I bare til. Nej, så lader jeg bare det. Hvad siger du, Jens Peter? Jeg har tit mødt den der, hvis jeg skulle give min adresse til en eller anden, kigger de sådan chokeret på mig. Bor du på Ørbæk Lund? Ja, det gør jeg, siger, fordi vi er lige så forskellige som alle mulige andre grupper i befolkningen. For ikke så længe siden kendte jeg ikke noget særligt til psykiatri. For mig var psykisk syg nogen, der boede i et ukendt, uforståeligt og lidt farligt land over på den anden side. Det var før jeg mødte Mette. Hvis folk ser noget om psykisk syge fjernsynet, så er det jo altid et tilfælde, hvor de lever i skidt op til halsen og hjemløse. Og så alle os, der egentlig er velfungerende, dem ser man ikke meget til i medierne. Alle succeshistorierne, alle de historier, hvor det lykkedes at gøre noget. Det er sådan nogen, vi skal lave. Ja, det er det nemlig. Hvor mange katte du har? 4. Og de betyder bare alt for mig, ikke, lille ven. De har haft en mega betydning, og har det stadigvæk. Og det der, det kan da enten berolige. Mette er 43 år og uddannet sygeplejerske. Hun har været psykiatrisk patient de sidste 15 år. Diagnose: paranoid skizofreni. Behandling: voldsomt meget medicin, ca. 150 elektrochok og en førtidspension. Hun har fået at vide, at hun skal spise sin medicin og lære at leve med sin sygdom. Det er ikke farligt. Er det mig? Jeg tror, det er kameraet. Ja. Han synes, det er lidt mærkeligt. Denne historie starter 4 år før. Vi er på vej til den første verdenskongres for mennesker, der hører stemmer. Jeg er inviteret med som gæst, fordi jeg laver film, og jeg er sandt at sige ved at skide i bukserne. Jeg har fået at vide af en bekendt, der er læge, at de, der hører stemmer, er farlige, og at man ikke skal vende ryggen til. Det er her, jeg møder Mette. Mette hører stemmer. Mine stemmer, de bryder sig ikke om, at jeg snakker om dem sådan i offentlig eller i et forum. Så protesterer de helt vildt, og så truer de mig med, at der skal ske min søster noget, eller at mine katte bliver syge, eller... Jeg forstår virkelig, at jeg rammer lige der, for det allermest ondt. På det tidspunkt betragtes det at høre stemmer
kun som tegn på skizofreni. De, der hører stemmer, er ensomme, voldsomt forpinte. Alle har de fået at vide, at de skal lære at leve med deres sygdom. I Holland kommer de rejsende fra hele verden, står på talerstolen, fortæller deres livshistorier, hvordan de har arbejdet med sig selv, og at de i dag har et godt liv. So today I am working. I do not take medication. I have got my life back. So it is possible. There is hope. And I know it. And I will fight for that. For Mette og mange andre deltagere bliver Holland et vendepunkt. Det giver mig sådan lidt håb om, at jamen, når de kan nå så langt, så kan jeg også. Så det har virkelig givet mig masser af håb. Denne film handler om, hvad der sker for Mette i løbet af 4 år, fra jeg lærer hende at kende. Det er et snit ned i Mettes verden, fortalt af mig, der kommer udefra, fordi jeg blev overrasket over den verden, jeg mødte. Her er dit honning og syltetøj. Hvor længe har du boet her? 2,5 år. Det er godt. Ja. Det er ikke bare at gå i stå her. Man er hele tiden med i en udvikling. Det er så dejligt. Hvad kan det være? For eksempel stemmehørearbejde. Ja. Og så går jeg også til kunstterapi. Og så går jeg også til noget motion nede i vores motionsrum. Så får du NADA. Ja, hvad er det? Det er øreakupunktur. For ikke så længe siden fik Mette voldsomt meget medicin. Det havde hun fået i mange år. Så man går sådan rundt sådan i en verden sådan for sig selv. Der var flere, der kaldte mig sådan en zombie. Og Når man stillede dig et spørgsmål, så kunne der gå 5 minutter, før du svarede. Og når du svarede, så svarede du. Altså som om, at du bare svarede. Men det var helt forkert. Mette var vendet så meget til det medicin, at bare hun følte sig selv en lille bitte smule, så ville du gerne have PN. jeg har virkelig spurgt min psykiater, om jeg ikke måtte godt trappe ud af det medicin, om jeg ikke måtte få noget andet, og hvor han har sagt, hele tiden sagt, det må du ikke, fordi du bliver for syg, hvis vi prøver, og jeg havde ikke kunne overtale ham til, så gør Lone det på 10 minutter. Det var også Lone, der fik Mette med til stemmehørekongressen i Holland, selvom hendes psykiater synes, det var en rigtig dårlig idé. Senere forsvandt Lone videre til andet arbejde, og Mette fortsatte selv. Havde fået spiren til et håb om, at hun kunne forandre sit liv. Mette vil gerne tilbage til følelserne og livet. Flytte i egen bolig, ændre folks fordomme omkring psykisk sygdom, og så vil hun gerne have et katteopdræt. De runde det er Sequel. Det er antipsykotisk medicin. Og de 2 aflange, det er antidepressiv medicin. Det kommer simpelthen i sådan nogle ruller her. Til hele huset, alle dem der bor her. Og der er til 14 dage her. Og er det meget, du får? Ja, det er det endnu, men jeg er på udtrækning. Men det skal gå meget, meget langsomt. Fordi signalstofferne i hjernen ændres, når man får sådan noget medicin. Det er lidt sårbar i øjeblikket, når jeg er under udtrapning. Fordi så kan jeg nemt blive psykotisk. Fordi det er jo det, de gør. De holder mig jo af psykotisk. Og hvad er bivirkningerne for det? Muskelstivhed. Hvis du gør sådan her, så vil min arm sådan klik. Jeg bider så hårdt sammen, og selv, specielt når jeg sover. Så jeg skal sove med sådan en bideskin for uro i benene. Det er irriterende, når man skal sidde stille, og du kan simpelthen ikke sidde stille. Du har simpelthen sådan trang til at bevæge din mundtørhed. Det giver det virkelig meget. Jeg glæder mig også rigtig meget til, at jeg er ude af det. Men hvordan har du det ellers nu? Altså stemmer, hører du stemmer lige nu? Ja. Gør det? Jeg hører stadigvæk stemmer hele tiden. Undtagen når jeg sover. Man kan sammenligne det lidt med, hvis man går og laver et eller andet og hører radio i baggrunden. Hvor der måske er et par studieværter, der snakker jo også. Sådan er det lidt. Og hvad snakker de så om? Som regel mig. Så Og godt eller skidt? skidt. Der er jo hende, jeg kalder bitchen. Hun er rigtig, rigtig led. Og meget manipulerende. Så er der 2 mandestemmer, som jeg kalder medløberne. Fordi de er altid enige i, hvad bitchen siger. Så giver de en ret uanset, hvad hun siger. Så er der en rimelig ny stemme. Og hun var rigtig, rigtig venlig. Sådan nærmest alt for sød ved mig i starten. Jeg tænkte på et eller andet tidspunkt en dag, så stikker hun kniv i ryggen på mig. Og det holdt også stik, det gjorde hun. Det var den 4. Det var den 4. Så er der den stemme, jeg kalder diktafonstemmen.
den kommenterer så nærmest, hvad det er, jeg gør, hvad jeg har sagt og hvad jeg har gjort. Sådan som at hvis en læge dikterede til en journal, at sådan og sådan og sådan er hun, og sådan og sådan og sådan, ikke også? Det er sådan, den er. Jeg solgte det i min bil, fordi jeg synes, jeg blev forstyrret, når jeg kørte. Jeg synes ikke, det var forsvarligt, at jeg kørte bil egentlig. Ikke så lang tid efter stemmehørkongressen i Holland bliver Mette syg. Måske skyldes det tankerne, som mødet har sat i gang. Eller at hun er ved at trappe ned i medicinen. Hun får det værre og værre. Bliver mere og mere paranoid. Til sidst beder hun om at blive indlagt. Jeg er meget paranoid. Jeg tror, at der er et komplot imod mig. Formålet det skulle være at eksperimentere med mig for at se, hvor langt man kan gå, før jeg går helt fra forstanden eller dør. Jeg oplever nogle gange, at min hjerne siver ud. Jeg kan opleve, at der måske er meget cigaretrøg, uden der overhovedet er noget. Jeg kan opleve, at maden smager af blod eller... Jeg kan ikke mærke, når jeg skal tisse. Hvis jeg gør sådan her, jeg kan mærke det. Så oplever jeg, at giften fra medicinen, det trækker sådan, jeg kan mærke, hvordan det trænger ud ved at celle kroppen, specielt benene. Og så nogle gange, så føler jeg, at jeg er ved at gå i forrådnelse, fordi det slår cellerne ihjel. Det er vanvittigt ubehageligt. Og nogle gange kan jeg endda lugte det også. Du prøver at fortælle, hvad det er for noget medicin, du er på nu. Jeg får noget antipsykotisk middel, der hedder Zevquel. Den går ind og behandler mange af de psykotiske oplevelser, jeg har. Så virker den ikke sløvende, og det er jo rigtig dejligt. Den, jeg har fået i lang tid, den var simpelthen så sløvende. Og jeg sad bare og var træt, og så gjorde den også, at man savlede. Så jeg sad bare og var helt, og så savlede bare. Så jeg også til dem, det skulle i hvert fald ikke være det, fordi det vil jeg bare ikke have igen. Og det er også forbundet med en masse kontrol. Jeg skal tage blodprøve en gang om måneden for at tjekke de hvide blodlemmer, fordi det kan godt virke trykkende på dem. Så det er noget giftigt stas. Det jeg så har fået oveni nu, det er så noget af det gamle antipsykotiske medicin. Det har nogle træls bivirkninger. Ja. Hvad? Vægtøgende. Men det virker så heller ikke rigtig så meget sløvende. Det virker ikke så sløvende? Nej. Jeg er født i 1969 i Aarhus. Og da jeg så var 3 år, så flyttede vi så her til Brande, fordi min far fik arbejde her. Og jeg er født som et ønskebarn. Jeg var planlagt og ønsket at have en rigtig dejlig barndom. Jeg får så en lille søster, da jeg er 5 år gammel. Hun var lige så meget et ønskebarn. Desværre, da jeg så er 7 år gammel, så blev min mor syg. Hun får dårlig nyrefunktion. Og egentlig så udvikler den sygdom sig bare til at blive mere og mere alvorlig med årene. Min far havde mere end et fuldtidsarbejde, og han var der for min mor hele vejen igennem. Han bar hende på hænder igennem hele hendes liv. Mettes far tager sig af sin kone. Mette tager sig af sin lille søster, smører madpakker, følger i børnehave og putter om aftenen, når forældrene er på hospitalet. Vi har tit, først meget senere min søster, da jeg flyttede hjemmefra, skulle ringe efter vagtlæge til hende, fordi hun ville ikke selv. Og vi kunne vækkes midt om natten den dag, da vi kunne huske hendes CPR-nummer udenad. Så mange gange er det sket. Da Mette er 8 år, begynder hun at høre stemmer. Det starter en aften, hun sidder på sin seng. Hendes forældre er igen kørt på hospitalet i Aarhus. Hun er bange for, hvad der sker med hendes mor. Pludselig kan hun høre en kvindestemme. Mette, du skal ikke være ked af det. Det skal nok gå alt sammen. Der begyndte de, og de var jo... I hele min barndom var de jo nogle gode stemmer. Så jeg var jo bange for, at hvis jeg fortalte det til nogen, at så
blev de taget fra mig. Og det ønskede jeg jo slet ikke. Så det holdt jeg bare helt for mig selv. I hele barndommen er Mettes stemmer søde og støttende. Lidt som usynlige venner. I ungdommen forandrer de sig, begynder at kritisere. Fortæller Mette, hvor dum hun er. At ingen kan lide hende. I en periode ryger hun hash for at få fred for stemmerne. Hun bliver student, flytter sammen med sin kæreste, bliver uddannet sygeplejerske. Når folk har spurgt mig, hvorfor blev du sygeplejerske, så siger jeg plejen at sige, fordi det lå jo lige for. Altså, jeg har været sygeplejerske for min mor i mange år. Indeni får hun det værre og værre. Stemmerne fylder mere og mere. Hun begynder at opføre sig mærkeligt. Til sidst får hendes kolleger hende indlagt. Og der starter min så egentlige karriere i psykiatrien. Jeg er indlagt rigtig, rigtig tit i måneder af gangen. Og så kommer jeg sådan lidt hjem, og så bliver jeg indlagt igen, og det går faktisk bare ned ad bakke. Hospitalet er ikke begejstret for Mettes og mit filmprojekt. De mener, Mette skal have ro. Jeg er blevet lidt usikker på det hele. Har aldrig været sammen med en, hvis hjernen er på vej ud af hovedet. Bliver bange for at blive suget med. Hvis personalet mener, det er dårligt for Mette, at jeg er der, vil jeg selvfølgelig ikke ødelægge behandlingen. Vi går op i byen og spiser. Bagefter holder jeg mig væk. Heldigvis ringer Mette igen. Der er gået 2 år. Og hvor længe var du indlagt? Det var en måneds tid. Og så fik du det godt igen, eller hvad? Kan det være, det pludselig vendte sig op? Det var dels det, som den behandling, så fik jeg personalet, kognitiv terapi og jeg-styrkende principper og alt sådan noget. Men der var, jeg arbejdede også med mig selv i både stemmegruppe og i kunstterapi. Og ja, og så egentlig så begyndte det bare at gå fremad. Jeg fik færre psykotiske symptomer, og jeg fik efterhånden ret godt styr på stemmerne også. Og hvad så medicinen? Den er jeg på udtrapning af nu. Fuldstændig, jeg er helt ud af medicin. Jeg kan teste på mig selv, om jeg kan undvære medicin, om jeg har fået det så godt, så jeg faktisk er mere eller mindre ved at blive helbredt for min sygdom. Og så hører det jo så også til, at så skal man jo heller ikke gå til medicin, og hvis jeg ikke har brug for medicin, så skal jeg prøve, om jeg kan undvære det. Men det skal gå meget, meget langsomt. Fordi min krop har været vant til at få det medicin i masser af år. Jeg har fået det konstant i 12 år. Sovepillen er jeg ude af. Den har jeg også fået i rigtig mange år, så virker den jo ikke mere. Men kroppen er jo vant til stof. Der er også sket andre ting. Mette har fået gang i sit katteopdræt. Vi er jo på katteudstilling. Det er en stor hobby, jeg har. Jeg elsker at være her. Og det gør min kat også. Hun er med for første gang den ved det her. Så det tager hun fandme pænt. Så har vi ham, der elsker at være på udstilling. I går, Alex, du elsker at være på udstilling. Ja, det er så hyggeligt. Ja. Det er så hyggeligt. Ja, det er så hyggeligt. Selvom Mette kun har haft kat i et par år, har hun allerede vundet mange præmier. At han bliver nomineret, det vil sige, at han skal op på scenen og præsentere sig, så skal han konkurrere med andre racer. Og jeg møder hendes ven, Jakob. Jakob, han er min mest intelligente ven. Han er værnørd, og jeg er kattenørd. Og hvad vil det sige, du er værnørd? Ja, det vil sige, at jeg tager ud med blandt andet mit kamera her, så filmer jeg vildt vejr, storme, tordenvejr, snestorme. Det kan være hvad som helst inden for uvejr. Nogle gange der kører du sgu langt. Nogle gange kører jeg rigtig langt, ja. Også i et værre vejr, altså. Ja. Jeg kørte til København for at se skybruddet derovre sidste år. Så. Jakob har læst til meteorolog, men blev syg under studierne. Hvad gør du så ved de optagelser? Dem lægger jeg på YouTube i forbindelse med en værstation. Den er herningweather.dk.
Hjemme, hvor de bor, er Mette og Jakob aktive i beboerrådet. De arrangerer blandt andet høringer med politikerne, og blandt andet om rummelighed på arbejdsmarkedet. Jakob er formand for beboerrådet. Mette er næstformand. Men I må gøre noget ved Arbejdsdanmark, fordi Arbejdsdanmark er ikke parat. Og det mangler regeringen i deres reformer. Det gør den. Mette og Jakob snakker tit om medicin og bivirkninger. Men er man bange for den medicin, når man får den? Ja, man er så. Ja. Fordi man sidder jo der måske alene inde på sin stue på en psykiatrisk afdeling, og lige pludselig så kan du ikke holde benene i ro, eller du kan mærke, at savlen løber nedad. Altså. Min familie kunne ikke genkende mig. Altså jeg var simpelthen så fjern, og de kunne sidde og spørge mig om noget, og jeg havde slet ikke registreret, at de havde spurgt mig om noget. Det var som at være en zombie, altså. Altså jeg sov 15 timer i døgnet, og de timer, jeg så var op, der spiste jeg, fordi appetitten var helt enorm. Og jeg tog 25 kilo på over 2 måneder, ikke? Når du sagde, at din mor hun græd, når hun kommer. Hun græd, når hun så mig, fordi det var simpelthen så sødt at se på. Så det registrerer du, eller hvad? Ja, det registrerer jeg. Ikke måske så meget i det øjeblik, det foregår, men der er alligevel en eller anden lille bitte rest af noget levende i mig, der alligevel tænker over, hvor forfærdeligt det er. For ellers så ville jeg jo heller ikke på et tidspunkt have stillet mig op og sagt, nu er det fandme nok, nu skal jeg ud af det her. Så der har været den der lille gnist hele tiden nedunder, der fik lov at overleve, som har tænkt over, hvad der rent faktisk foregik. Og den er jeg selvfølgelig meget taknemmelig for, at var der, ikke? Fordi hvis den også var blevet udslittet helt, altså. Hvad siger din psykiater med det, når du er i gang med at trappe ud nu? Jeg tror i bund og grund, han mener, at det er totalt uansvarligt, det jeg gør. Eller det ved jeg, det er det, han mener. Så han har sagt, at han vil ikke se dig en gang imellem, eller hvad? Nej, fordi nu det er jo dig, der vil trappe ud af medicin, så må du fandme også klare det selv. Altså. Siger han det? Nej, det siger han ikke, men det er jo den holdning, de har. Så han fører ikke tilsyn med dig, psykiateren? Nej, jeg har ikke snakket med ham siden dengang, hvor jeg sagde til ham, at nu vil jeg trappe ud af medicin. Og hvor længe er det siden? Det er over et år. Så hvordan foregår det så? At jeg ringer til hans sekretær, eller en af sekretærerne i distriktspsykiatrien, og siger, nu må du godt få ham til at trappe mig 100 mg ned. Og er du selv tryg ved det, du gør? Ja. Man dæmper det hele. Det er jo ikke bare nogle ting, man kan ramme med medicin. Det er jo det hele. Og det kan jeg da også mærke nu, jeg er under halv dosis nu. At min interesse for omverdenen, for verden udenfor, er kommet igen. Og min lyst til at lave nogle ting, min lyst til at leve, er kommet igen. Men jeg skal kigge på noget til min hund. Ja. Har I et eller andet juleting? 37 til 47. Det tror jeg faktisk godt, hun kan passe. Ja. Jamen, Mette, hun kom jo bare og spurgte, om hun ikke måtte komme ned og hjælpe en gang imellem. Og jo, det må hun da gerne. Så nu hører Mette bare til hernede. Og jeg er så glad for det. Ja. Så. Hvorfor? Hvad er det, der... Ja, det giver mig rigtig meget personligt, fordi nej, ligesom at mærke, at jeg kan bruges til noget. Jeg har jo tit mødt den reaktion, når folk de får min adresse eller spørger, hvor jeg bor henne, og siger Ørbæk Lund, ikke også? Simone, hun har bare været fuldstændig enestående fra starten, tog ikke afstand overhovedet. Og så det og kan prøve mig selv lidt af, kan jeg noget? Nu har jeg fået det så godt, så hvor meget kan jeg egentlig være med til og sådan noget, og det er fantastisk. At der sådan er lidt brug for en, det kan jeg godt lide. Det har der ikke sådan været i mange år. Det har været dejligt også for butikken. Noget af det, vi slår på, og noget af det, som Mette også er helt enig med mig i, det er den måde, altså mine tanker med butikken, at det skal være hyggeligt, det skal være personligt. Der skal altid være tid til en snak, vi skal kunne grine, og når de kommer ind med deres dyr, det er ikke sikkert, vi kan huske, hvad menneskerne hedder, men vi kan huske, at hunden hedder Ludvig, eller den hedder Max, eller hvad den hedder.
Og det er jo det, der gør arbejdet hernede så skønt, ikke? Man kan da ikke enten elske sit arbejde, når der kommer nogen ind med en 12 uger gammel valp og siger, prøv at se vores nye valp, ikke? Altså. Simone er uddannet oversergent, har været udsendt som kampsoldat i Irak, har orlov på grund af arbejdsrelateret stress og depression. Men nu er jeg pige igen. Så er det, fordi du var udsendt, eller hvad var det? Nej, det var ganske almindelig arbejde derhjemme, men jeg lavede bare ret meget mere, end man måske egentlig burde. Vi var vildt underbemandet, og jeg er utrolig loyal, ansvarsbevidst, så selvfølgelig blev alting lavet. Det kostede så bare stress og depression i et lille års tid. Det er jo vand, det jeg har oplevet i forhold til Mette. Nej, det er det ikke, og det ser også til dig. Jeg har også prøvet at have depressioner. Det er fandme noget lort at have. Altså. Det er lige før, jeg hellere vil være psykotisk, altså. Men vi har egentlig mange ting til fælles. Ja. I vores liv, altså hvad der er sket i vores liv, ikke? Vi har begge to prøvet at miste en mor, og derfor så tror jeg bare, vi forstår hinanden rigtig godt. Så det er da ikke bare, at Mette kommer og hjælper her. Nej, det er det blevet til, vi er blevet veninder på ret kort tid, faktisk. Ikke? Det ved at vi pakker godbidder på. Okay. Hvor fint. Så den selv kan finde det. Ja. Imens jeg har kendt Mette, har der hele tiden været noget, hun ville fortælle, og alligevel tøvede med. Noget, hun er kommet i tanke om nu, hun trapper ud af medicinen. Jeg var så bange for, at psykologen ville negligere det og sige, at det var ikke vigtigt nok til, at man skulle arbejde med det nu, fordi det lå jo så mange år tilbage. Ikke? Og det var så befriende, da Heidi hun anerkendte det og sagde, jamen for dig, Mette, der er det jo noget, der er sket i sidste uge. Og sådan havde jeg det jo også i min krop og mit hoved. Jeg har tænkt med det, at vi er nødt til at lave en satsning og prøve på et tidspunkt, eller jeg tænker egentlig for næste gang vi ses, at lave en slavisk gennemgang af, hvad det var, der skete, af det du husker, der skete, og gøre det igen og igen, fuldstændig i detaljer. Og der tænker jeg så, der er det, vi er nødt til at holde rigtig meget øje med dig, eller du er. Det er jo desværre dig, der står med den opgave, og meget øje med, hvad der sker med dig. Fordi jeg kan faktisk lige et splitsekund være lidt i tvivl, men jeg regner med, at vi sammen kan være med til at vurdere, om vi går den rigtige vej i det. Ja. Fordi jeg ved, altså klinisk og forskningsmæssigt, er det det, der virker. Ja. Og det der med, at vi snakker lidt om, ja, så var det sådan og sådan, og så skete der det derhjemme, og det blev påvirket, og bla bla bla. Altså, vi er nødt til meget mere ned i kernen, og meget mere minutiøst gennemgå det. Og det har jeg heller aldrig gjort, men så tænker jeg også, det er det, der skal til. Men jeg er parat til det, og synes også, at vi har en relation nu, der gør, at det kan være trygt ved at gøre. Så. Skal vi ikke lave en ny aftale så? Jo, det er noget, jeg skal igennem. Jeg ved det. Jeg har ikke lyst, jeg har ikke spor lyst, men det skal. Det er det, der er vejen frem for mig. Da jeg var 18 år gammel, var jeg på sommerferie sammen med en veninde. Der bliver vi så inviteret ud at sejle. De siger, at de har en stor, fed båd, der ligger nede ved havnen, om vi vil med ud at sejle. Og det synes vi jo kunne være kanon, altså sejle ud og så se havnen udefra alle lys, og det kunne være så romantisk. Det blev det bare ikke for mit vedkommende. Okay, Agner, du skal lige koncentrere dig om det her. Jeg starter med at kigge ned i jorden, ikke i øjnene på hinanden. Og I starter herovre. Værsgo. Skal du kigge ned i jorden til? Ja, ikke. Du må ikke kigge Jens Peter i øjnene. Du skal kigge ned i jorden. Hvad det går ud på? Jamen, det går vel ud på i bund og grund at lære sig selv at kende, og kan lære at kende ens egne grænser. Og simpelthen mene det, man siger, og være troværdig, selvom du måske siger, gå væk til en, så viser du det måske ikke med dit kropssprog. At sådan der kommer overensstemmelse med, hvad du siger, og hvad kroppen viser. Og der er det jo så, at vi kan gøre det på hesten. For hvis du ikke er en troværdig leder for den, så gider den ikke at adlyde. Altså så, fuck dig. Okay, vi prøver, hvor I kigger på dem ind i øjnene. Det der med, at man skal holde øjenkontakt, det er lidt sådan provokerende. Provokerende? Ja. Ja.
Hvad med dig, Lisbeth? Hvad havde du det bedst med? Det er ikke så godt. At de ikke så på dig? Ja. Agner. Det var det også, han kom så tæt på. Men du kunne alligevel mærke, når din grænse var nået, ikke også? Ja. Ja. Jeg kan godt mærke, at der kommer en person mod en. Ja. Hvor mærker du det hen? Hvor er det hen? Ikke i hjertet. I hjertet? Hvad med dig, Lisbeth? Hvor mærker du det egentlig hen i kroppen? Benene. I benene? Ja. Altså, det er jo vigtige redskaber at have med, ikke også? Hvad med dig, Tanja? Det er nok mest maven. Det er mest maven, ja. Mette, hvor mærker du det hen? Maven. I maven Ja. også? Maven. Maven. Hvad med dig, Jens Peter? Maven. Også i maven, ja. Det er jo vigtige redskaber, for de fortæller jer faktisk noget af de der steder på kroppen, ikke også? Det er jo dem, I skal lytte til, når I har det, når der er et eller andet, ikke også? Så lyt til, hvad siger maven for jeres vedkommende, benene og hjertet, ikke også? Vi går ind til hesten, det her, det er for koldt. Prøv en gang at lægge mærke til, hvor stille der rent faktisk er, når det sner. Jeg har svært ved at tro på, at jeg er en troværdig leder for ham, og at jeg kan få ham til det lige nøjagtigt, det jeg vil. Altså jeg tænker lidt, at han gør det bare for for at være flink. Men det er jo rigtigt, det er jo alle, han står jo med hovedet næsten helt nede i jorden, så. Kan vi? Her der skal man have en handleplan. Så sætter man nogle mål op. Socialpædagogisk handleplan med udgangspunkt i servicelovens paragraf 141. Og slippe helt af med min paranoia. Blive mere sikker på mig selv. Tro på, at jeg er god nok. Og hvordan bliver det? Blandt andet ved at skabe nogle gode relationer, som er opbyggende for mit selvværd. Og jeg er i gang med at holde foredrag, jeg har arbejder i brugerrådet, og jeg går til hesteterapi og psykologsamtaler og samtaler med personalet. Og så vil jeg også sige, at jeg laver den her film. Jeg tager den her med over. Ja. Det er godt. Vi ses i morgen. Ja. Hvem er du? Jeg er elev på team 4, og jeg stopper i dag. Det er min sidste dag, så jeg har været der i 3 måneder. Hej. Så har været meget ind over ved Mette. Hun har lært mig rigtig meget, så... Ja, har det så været anderledes, end du forestillede dig? Rigtig meget. Hvordan? Altså det eneste, vi fik at vide, det var, når de fik en psykose, så var de meget udadvendt. At man skulle i hvert fald ikke vende ryggen til dem og sådan nogle ting. Så... Ej, det må jeg fandme ind og gøre noget ved. Også det, I bliver sådan præpareret lidt inde på skolen. Det er sådan os og dem. Ja. Dem, ikke også? Ja. Kan du have det godt? I lige måde, hej. Og held og lykke fremover. Ja, tak i lige måde. Hej, hej. Se, nu er der kommet nye dosispakninger i dag. Den gælder fra på fredag. Og der skulle jeg gerne være trappet 100 mg ned i Sevquel. Nu kan se. Sevquel 102. Og det er jeg så ikke. Men det er måske også meget godt i og med, at jeg lige har haft en påske, hvor jeg har haft det lidt skidt og været lidt tæt på psykose. Og jeg kunne mærke på mig selv, at jeg sådan blev mere fjern. At min hjerne begyndte at gå i en anden retning. Det er nok ligesom, det kunne svare til en computer, der brænder sammen, fordi der sker så meget. Og det er ligesom sådan, at jeg ser min hjerne, så skal jeg trække stikket ud, og så skal jeg bare undgå at få for mange stimuli. Jeg vil satme gerne helt ud af det. Altså. Jeg kan ikke huske min krop og min hjerne fra, hvor den ikke har været søbet ind i medicin. Men vil du føle det som en nederlag, hvis du ikke kan trappe dig ud? Ja, det vil jeg nok. Det vil jeg nok. Har du prøvet at skænke computer for mig? Nej. Jeg synes ikke, det lyder sådan helt så godt. Hvis vi nok kan samle den igen, hvad så med det? Det kan jeg så godt forstå. Der ligger også bare missehår. Så skulle vi lige have haft sådan en blæse ting.
Nå. Kom. Blå skærm. Kom. Blå. Ja, tak. Vent et øjeblik. Men nu spørger jeg bare, det er jo det her, man jo hører så tit, at når man kommer hjem, at det også kan give depression. Det har slet ikke noget med det at gøre. Det har intet med det at gøre, det føler jeg ikke selv, og jeg har været ved 2 psykologer og 2 psykiater, og der er ingen af dem, der mener det heller. Fordi jeg er så afklaret med den tur. Ja, jeg har oplevet grimme ting dernede, men hovedsageligt kommer jeg hjem med en fornemmelse af, at jeg føler, at jeg har gjort en forskel. Ikke? Mens jeg var dernede, det var i 2004, og det var dengang, der blev holdt det første demokratiske valg i Irak nogensinde. At være med på patrulje den dag og se, hvordan de kom slævende med bedstemor i trillebør, fordi nu skulle de ind og stemme. Det var fantastisk jo. Så godt, du trænger til at blive børstet rigtig, rigtig godt igennem. Nå, hvad var det, du sagde med kærester så? Du skal ikke... Du var ikke en kæreste. Nej. Du savner ikke en, der ligger en nus op af eller sådan. Nej, for ved du hvad? Helt ærligt, ikke også? Så har jeg det sådan... Så... Ja, det... Jeg føler virkelig afsky ved den der form for kontakt. Virkelig. Altså, det er sådan, jeg får helt kvalme. Det var faktisk en stemme, der fortalte mig det. Stemmen fortalte det bare meget sådan nøgternt. Dengang du var der med din veninde, der skete der det, at I gik på casino, og I drak og tog med nogle fyre ud at sejle, og så blev du voldtaget 2 gange og indespærret. Det er tidlig morgen, byen er sådan ved at vågne, og vi får fat i en taxa, som så køres tilbage til hotellet. Det er et andet land. Jeg var gået frivilligt med. Altså, jeg fik jo alle de tanker og alle de følelser, som jeg nu ved er meget normalt at få, at jeg tænkte, at det var min egen skyld. Jeg selv havde bedt om det. Og jeg turde simpelthen ikke at møde verden, hvis der var nogen, der ville have sagt til mig, at vi skulle jo heller ikke være gået med dem, som ville bare bekræfte mine tanker i, at det var min egen skyld. Så jeg besluttede mig for at gemme det af vejen, altså fuldstændig glemme det, og ikke fortælle det til nogen. Og det gjorde jeg så også. Jeg fortrængte det i mange, mange år. Det var jo dengang, jeg kom ud af beroligende medicin og Liponex, at det her det kom frem, ikke? Hvor jeg jo huskede det. Jo, og der den ene, den blev syg. Så jeg har bebrejdet mig selv, fordi jeg tænkte, det kunne være, at det ikke var sket, hvis jeg havde gjort modstand. Jeg sagde jo, no, ikke også? Altså, det gjorde jeg, men da det sådan virkelig galt, der reagerede jeg bare med at ligge helt stille, altså helt passivt. Fuldstændig passivt. Og så var det, jeg så det oppefra, som om, at det var en film, jeg så. Jeg kunne godt se, det var mig, men det føltes ikke sådan. Heidi, min psykolog, siger, at sådan er der nogen, der reagerer. Det er en meget naturlig reaktion. Og hun siger, at det muligvis har reddet mit liv. Nu får jeg jo det der i kroppen, ikke? Altså, og nu kan jeg mærke, at der begynder at være enkelt muskel i kroppen og spænde sig. Det er jo den samme reaktion, som kommer, hvis min grænse bliver overskredet. Det er jo... Generelt? Eller hvad? Altså... Jamen, faktisk er mænd jo. Ja. Og hele tiden skal du tænke, at jo mere du er i kontakt med det, jo mere bevæger du dig også væk fra, at det er det, der styrer dig. At du får det placeret på en eller anden måde i din livshistorie. Sådan at du bagefter kalder det ligge i højere grad, end du kan nu. Men ja, det er hårdt. Men det er også faktisk en almindelig proces i det her. Og en almindelig reaktion. Derfor bliver den ikke nem at være. Ja. Ej, kan du se, der står 13? Vil det være nemt for dig at decifrere, når du kommer hjem, tror du? Eller ellers må du altså lige selv... Ja, jeg tror lige... Ja. Du ændrer lige. Ja, det gør jeg vist lige, fordi... Det er fint. Ja. Det er sådan lidt underligt befriende at få at vide, at alle de
reaktioner og mønstre, reaktionsmønstre og sådan noget, jeg har haft, at det faktisk er normale reaktioner oven på sådan et traume. Mange reaktioner, jeg bare har tænkt, at grundlæggende, så måtte det være mig, der var noget galt med. Altså, hvor jeg egentlig får at vide, det er det ikke. Jeg tror på, at der virkelig er meget få psykiske sygdomme, som man bare fødes med, og som bare er livsvarige, og som kun handler om hjernekemi. Jeg tror, at rigtig mange psykiske sygdomme handler om, at man er sårbart sind, og så kommer man i en traumatisk situation, og så udvikler det sig i et egentligt sygdomsforløb. Og hvis man skal have det sygdomsforløb vendt igen til et bedre liv, så er der nogle ting, man er nødt til at gøre med sin livssituation. Ikke? Man er nødt til at tage nogle andre valg, finde et sted, hvor man kan være, hvor man undgår de ting, der riser op i det gamle sår, og hvor man i stedet for har de ting omkring, som man har brug for i sit liv. En gang så lå det sådan et magtforhold. Det lå sådan stemmerne her, og jeg lå her. De havde virkelig, virkelig magt over mig. Så begyndte det sådan, som jeg arbejdede med stemmerne, sådan lige så langsomt. Og i lang tid, der har det sådan ligget sådan her. Nu ligger det faktisk sådan. Nej, men jeg har bedt om at få en samtale med dig i dag, fordi jeg går og tænker meget på min fremtid, og hvad skal jeg? Jeg ser jo ikke mig selv på pension resten af livet. Men hvad skal jeg så lave? Jeg vil jo ikke kunne gå ind på en eller anden medicinsk afdeling og tage et job som sygeplejerske. Jeg skulle jo læse alt for meget op. Så det er ikke den retning, jeg vil gå i. Og det, jeg så har tænkt, det var at blive foredragsholder og underviser. Skal jeg lige have, jeg skal finde min egen folder. Og så er det arbejdsmarkedsafdelingen. Og så er det de der uddannelseskonsulenter. Yes. Så er der en opgave, der hedder at lave isvand og sætte det på bordet. Det er jo dem, der dækker bordet, er det ikke, når de ikke skal sætte tallerkener på? Hvor lang tid skal så nogen have i ovnen? Vi starter med et kvarter. Okay. De skal ligge på riste. Er der en, der har en flyttebolle? Nej, tak. Er den for gammel, eller hvad, John? Nej, den er lige købt. Er den lige købt? Jamen, så tager jeg den. Tak. Tak. På hvor mange grader? 150. Hvad skal der laves med? Kunne du i hvert fald bage boller? Må jeg sige noget? Jeg har lært, at man ikke skal snakke over hinanden. Så kan vi lære det. Der er noget ved Mettes historie, jeg simpelthen ikke forstår. Skal jeg skåret ud i pap og troede var anderledes. Jeg kan ikke forstå, at man kan være psykiatrisk patient i 15 år, modtage voldsomt meget medicin og 150 elektrochok, uden der er nogen, der spørger til ens livshistorie. Var det ikke det? Nej. De ved ikke, altså... Det var da først, da jeg kom her på Abæklund, og hvor jeg lå ind i Lone. Jeg troede, de spurgte ind og var interesseret i, hvorfor. Der er jo ikke... Psykiaterne, lægerne på Søhas afdeling, de har jo tid til det. For det kræver jo mange samtaler. Og det er der ikke tid til. Der er ikke tid til det. Man skal da ind og arbejde med sig selv, der hvor det gør ondt, og der hvor det er svært. Det andet med piller, det er jo bare symptombehandling. Og det er jo ikke noget, der virker på længere sigt. Det virker her nu, slår angsten ned, eller hvad det nu måtte være, ikke? Og man skal da, så tror jeg også, man skal have sådan noget medicin, men man skal bare samtidig gå ind bagved om mennesket, ikke? Og det har jeg også fundet ud af ved mig selv, at grunden til, at jeg bliver paranoid, det er mit enormt lave selvværd, som jeg har lært, jeg skulle have. Jeg er opvokset med det, og det blev bestemt ikke bedre at komme på sygeplejeskolen, altså hvor man virkelig skal være den pæne pige. Jeg har altid skulle være den pæne pige, der ikke kunne sige fra og ikke sætte grænser for andre. Vrede, det var jo ikke noget, jeg sådan brugte. Og det er sgu da klart, når du tænker så
lidt om dig selv, så tror man da ikke på, at der er nogen, der har lyst til at være sammen med en. Det har jeg så arbejdet med. Det er noget, vi arbejder med nu. Og jeg har helt klart fået et bedre selvværd. Huslejen her er for dyr. Ja. Og så er det jo en special forretning. Og så er der jo finanskrise. Så Citychefen, han siger, at alle har det hårdt. Vi har besluttet, at vi lukker ikke butikken. Altså så bliver webshoppen mere. Og Mette, hun er jo en del af den. Hun er bare lige med dyrenes lykke. Så uanset hvordan vi kommer til at køre det, så bliver der noget for os begge to. Og det hjælper jo også mig, at jeg har sådan en som Mette at spare med. Også med mine idéer. Hvad siger du til det, Mette? Hvordan synes du, det lyder? Hvis vi nu gør det på den her måde, ikke? I forhold til at sidde her alene, der er det altså rigtig rart. Men det er jo det her, jeg har siddet og drømt om i timer ad gangen, og kom sådan et sted herhen, hvor der var fred og ro og plads og luft omkring en. Og, altså jeg skal sgu nok opsøge det liv og sociale samvær, jeg vil have, altså. De er sådan gradvist gået væk, for eksempel telefonstemmen. Så forsvandt hun i en time, og så forsvandt hun måske en time flere gange om dagen, og sådan blev det sådan mere og mere. Og det var faktisk i forbindelse med, at jeg ligesom fandt ud af, at altså, det var det her, vi ville, og det er det, vi arbejder på nu. Det, at Simone ville bo sammen med mig, gav jo et enormt boost til selvtilliden. Og der pakkede hun sgu sine ting sammen og forsvandt. Hun laver altid sådan noget vildt nu. Så det er sgu altid et stykke arbejde at komme i gang med. Men hvad her kunne vi er vant til det? Så han synes, det var lidt underligt til at starte med, at vi fandt på, at vi skulle flytte sammen. Men så da han ligesom var med ude at se huset og så møde Mette også sådan rigtigt, så synes han jo bare, det er super. Så vi tog om det, og vi er ikke alene. Og, ja. Så han synes jo bare, det er fint. Så det er dejligt. Det er dejligt. Godt at have sin fars accept også. Man er jo fars pige, ikke? Jeg har boet alene i 5 år nu. 6-7 år, tror jeg faktisk efterhånden. Har da haft en kæreste på et tidspunkt, men er egentlig nået det til, at jeg har det meget bedre selv. Og det er jo egentlig derfor, vi også turde gøre det her. Vi kan jo aldrig sige, hvad sker der lige pludselig. Men sådan som tingene ser ud lige nu, er det i hvert fald ikke det, der fylder i mig og Mettes liv overhovedet at kigge efter en. Vi har boet så længe alene, så vi har nok at gøre os selv, tror jeg. Yeah. Det er jo helt vildt. Yay. Vi glæder os så meget med det, og vi er bare enige om, det bliver bare så fedt. Så kan man jo se, at de sidder jo ved deres skrivebord med kuglepinde, blokke, ringbind. Alt er sponsoreret af det medicinfirma. Ja. Og så er det sjovt nok, når samtalen er færdig, så har de lige en prøvepakke nede i skrivebordet fra noget meget dyrt medicin fra et eller andet firma. Jamen, jeg tror, det kunne være godt for dig. Er du ikke interesseret i at prøve det her? Så får man det gratis i første omgang, ikke? Og når man så er inde på det, så giver det bivirkninger at trappe ud af. Man kan også se, hvis man er inde på psykiatrisk afdeling, så prøver de sådan, at patientkrusen, dem står der ikke noget på, fordi det må jo ikke hedde sig vel. Men hvis man så ser, når de i opvaskemaskinen vasker personaleskrus op, så er det jo alle sammen sponsoreret. Så har jeg jo oplevet at sidde på en psykiatrisk afdeling, og så har jeg oplevet, at der kommer repræsentanter fra medicinalindustrien, deres navn står på mappen, og så skal de ind og holde et foredrag. De kalder det jo undervisning. Jeg kalder det jo reklame. Ikke? Så man skal jo ikke glemme medicinalindustriens indflydelse på det her. Ja. Fordi det er jo ikke underligt, at så mange bare får at vide, at piller er den eneste løsning, når der er det her massive pres, ikke?
med store pengestærke firmaer. Ikke? Jeg har da tit siddet med den der mega store angst for, jamen hvis det gør sådan noget ved mig, hvad gør det så ikke ved mig på længere sigt? Det har jeg også haft stor angst for, fordi jeg har også mødt på psykiatriske afdelinger folk, der havde de der senskader af medicin. Altså det vil sige, at de kan ikke styre deres bevægelser mere, og de kommer aldrig ud af det. Altså deres nervesystem er simpelthen ødelagt for livet af medicin. Ja. Og jeg ved godt, at det har været på nogle endnu mere gammeldags typer medicin, end dem jeg har fået. Men alligevel... Men der er jo ingen, der kender skadevirkningerne af det medicin, vi får nu. Nej, for det er jo for nyt. Dem ser man jo først om mange år, og det kan jeg godt mærke på mig selv. Jeg skal ikke tænke for meget på det, fordi så bliver jeg fuldstændig opslugt af angsten for, hvad det gør ved mig om 30 år. Nu er det sommerfest, den årlige sommerfest på Ørbæklund, så det plejer at være virkelig hyggeligt. Og det er sådan ligesom også lidt mit farvel til bostedet Ørbæklund. Prøv at være. Nul stress, høflig, social. I dag ved jeg, at vi alle sammen kan blive syge. At det er et spørgsmål om, hvor presset man er. At vi alle sammen har særheder, og at det ikke behøver at være enten eller. At diagnoser kan være stigmatiserende og er svære at komme af med. At lykkepiller kan gøre en ked af det. Sovepiller kan gøre en søvnløs. Og man godt må være ked af det, hvis livet behandler en hårdt. Nu ser den kan starte nu. Okay. Så hende den for, der har haft den, hun har kørt med den her i foråret. Det tror jeg bliver ved med. Ja, det er da sådan lidt kult, det. Ja. At mod og tillid er vigtige ingredienser. Og at det er dårlig stil at tage håbet fra andre. Altså, det er en sorg på en eller anden måde. Altså, jeg er ked af det, men samtidig så er jeg også rigtig, rigtig glad på hans vegne, ikke? Tanden ikke fejler det, fordi det er jeg kan jo se, hvad det har gjort ved Jacob, og hvor godt han har fået det. Og jeg er super glad for, at det er gået ham og går ham sådan, som det gør. Super glad, altså det... Jeg har tænkt siden sidst vi så, om der var noget, jeg sådan lige skulle. Men det synes jeg faktisk ikke. Det føler jeg faktisk ikke, der. Nej. Så jeg synes, vores forløb er afsluttet. Super. Så. Rigtig godt. Det er også mit indtryk, når du fortæller om, hvordan du har fået det anderledes undervejs, og hvordan du håndterer ting anderledes, så bliver mere modig og fleksibel. Ja. Det er super stærkt. Så det skal du have tak for, Heidi. Det har været rigtig, rigtig, rigtig givende for mig. Selv tak. At have et forløb hos dig. Det er det. Det er jeg rigtig glad for at høre. Og jeg er benådet over at få lov til at få indblik i dit liv på den måde, som jeg har fået. Så det kan jeg også bare sige tak for. Var det det? Det var det. Så må du ud i de forholdsvis gode sommervejr. Ja. Ja, kan du have det rigtig, rigtig tak, godt. Tak, i lige måde. Ja. Det var en fornøjelse. Ja. Rigtig meget held og lykke med det, du nu har tænkt dig at tage initiativer i forhold til, hvad du skal beskæftige dig med. Ja. Ja. Ha' det godt med det. Lige måde. Tak. Hej. Jeg synes faktisk, det er gået stærkt med at få det bearbejdet, men jeg har også været så klar. Og så var det jo så bare meget, meget heldigt, at det så lige blev sådan en som Heidi, som jeg kunne lave en rigtig god relation til. Alting stritter på mig, hvis mænd, nogle mænd, ikke alle, men de skal ikke komme tæt på mig. Der skal ikke nogen læne sig ved mig. Der skal ikke, og det tror jeg måske aldrig rigtigt, det går over. Bare det, jeg er bevidst om, at det stammer derfra. Det er simpelthen, at det gør også, at jeg kan slappe lidt mere af i det. Ja. Er din sygdom arvelig? Jeg ved det ikke, men det har man faktisk altid sagt, at det er den. Hvilket også er en af grundene til, at jeg aldrig har fået børn. For jeg har altid sådan sagt, at jeg synes sgu egentlig ikke, at jeg havde nogle særlig gode gener at give videre. Men jeg ved det ikke. Altså, var du bange for, at dine børn de måske også ville få skizofreni?
Og det er derfor, du valgte ikke at få børn? Ja. Det ville jeg ikke risikere. Desuden så havde jeg det også så dårligt i mange år, at jeg ville ikke kunne være i stand til at tage vare på et barn og opfylde barns behov. Det kunne jeg ikke. Så det var også derfor. Hvis du tager Febe op, han kigger på dig nu. Okay. Han kan se nu. Så de har godt nok øjne, men de første tid kan de ikke rigtig se alligevel. Men, Simone, vi aftalte, at vi ikke skulle kalde dem. Hej du, Febe. Hej Febe. Hej Febe. Montepulciano. Ja. Meow, meow. Ja, det er det da. Hej, jeg råbte og skreg. Hej, Mette. Hej. Ja, vi har jo indhegnet haven helt. Jamen, ved du hvad, har det ikke været et kæmpe arbejde? Jo. Hold kæft, hvor mange dage og timer og uger har I brugt? Det ved jeg ikke, et par uger. Ja. Men du satte det jo også i gang i og med, at jeg havde jo ikke noget håb for fremtiden. Jeg troede jo ikke, at jeg nogensinde ville komme videre. Og det fortalte Lone mig, at det ville jeg, fordi det havde jeg evnerne og ressourcerne til. Jeg har aldrig et eneste fucking sekund tvivlet på mig. Nej, det har du ikke. Og det har jeg jo godt vidst, at det gjorde du ikke. Du er klippefast. Du har klippefast tro på, at jeg kunne. Så det jeg gør, det jeg prøvede at hjælpe med, det var at få hende tilbage til, at der var et liv. Fordi du levede i et dødt liv. Men larmen inde i hovedet var der jo stadigvæk. Og sorgen. Og et liv, som man ikke kunne forstå. Men Lone, når man kommer ud af sådan noget beroligende medicin, så skal man faktisk lære at leve livet igen. Man har jo været fraværende, sådan set fra livet. Og det har jeg jo været i siden 98. Der er ikke plads til følelser, der er ikke plads til følelsesmæssig udbrud på en psykiatrisk afdeling. Man skulle tro, der var det. Så snart folk bliver sådan lidt... de kalder det udadreagerende, men det kan egentlig bare være at få sin frustration ud på en eller anden måde. Og du har ikke nødvendigvis at skade nogen ved det, vel? Men bare det, du bliver lidt agiteret, som de også kalder det, og bliver lidt ophidset, så skal det straks slås ned med medicin. Du siger, hvad er det, du siger folk i syge? Jeg siger, at der skal være nogle flere med noget mere tro. Der er gået 4 år, fra jeg lærte Mette at kende. Vi slutter i Wales på den 4. verdenskongres for mennesker, der hører stemmer. Mette er inviteret med. Denne gang er det hende, der skal fortælle sin historie. Giv håb til andre. Det miljø, det er så fantastisk. Også fordi det er egentlig ikke så vigtigt, hvem det er, der stemmehører, hvem det er, der er personale, vel? A few months ago, I've moved from the psychiatric institution to the country. I was reduced medicine from 1800 milligrams of Seroquel to 400 milligrams today, and I'm still reducing very slowly. I also take some antidepressive, but my goal is to come off meds totally. My life now is great, and I have so many plans for the future. This was my story. Thank you. Hej, her står jeg så nu. Det er cirka 1,5 år siden, vi optog sidst. Som I nok kan se, så har jeg tabt mig rigtig meget. Jamen, sådan er det jo at komme ud af antipsykotisk medicin, så er det muligt. Det er i hvert fald meget lettere. Og jamen, jeg har det fantastisk. Jeg har så meget mod på livet. Og jeg skal til revanche for de sidste 15 år. Jeg har noget, jeg skal indhente, føler jeg. Og ja, jeg er bare klar til det. Jeg er super klar til livet. Spørg ind til folks liv. Spørg ind til folks historie. Det er så vigtigt. Det var det, der satte det hele i gang for mig. Det var, da der efter 15 år var en, der spurgte Mette, hvad er der sket med dig i dit liv?